Den erfaring i at Han elsker sten. Han har en kæmpe samling af sten. Jeg bliver jo, jeg sidder jo gerne en time og Og mit navn er Henning Fogh, jeg er formand for Fuglegård her, og formand for den styregruppe, der hører til i Naturpark Åmosen. Og det er blevet min lod at byde jer alle sammen velkommen her i det dejlige vejr her på Fuglegård til indvielse af vores udstilling. Det er jo sådan til en begyndelse, at der er ikke ret meget, der lader sig gøre uden penge. Derfor så er vi rigtig meget taknemmelige for de bidrag, vi har fået, både store og meget store, fra Arbejdsmarkedets Feriefond, fra Udvikling Nordvestjylland, Ministeriet for By, Bolig og Landdistrikter, Naturstyrelsen og Miljøministeriet, og etatsråd Georg Bestle og Hustrus Mindelegat, samt de 3 kommuner Holbæk, Sorø og Kalundborg. Det er en meget vigtig gruppe, der fortjener den varmeste tak af den store skare af frivillige, der har bakket op om Fuglegård og stadigvæk gør det, både nu og i fremtiden. Uden dem ville der for eksempel ikke være nogen servering her i dag. Det er jo en festdag i dag. Vi skal markere første etape af det store projekt, Kulturlandskabet Åmosen Tissø. Og det er både med udstillingsåbning, der er en animationsfilm, og så er der en ny markering af bygningerne i 900-tallet hernede, og så er der også et fugleskjul. Historien om vikingerne ved Tissø, den fortælles nu på ny og spændende måde i Fuglegårds nye udstilling og med markering af hallerne her. Og det er en meget, meget vigtig og interessant del af Danmarks og Vestjyllands historie, som nu foldes endnu bedre ud. Men det er jo kun første etape i projektet, og heldigvis for det, for Vestjylland og Åmosen har endnu mere at byde på. Og vi starter med at ønske tillykke til Fuglegård og Naturpark Åmosen med den nye attraktion Fugleskjulet i kanten af Tissø. Så synes jeg, der er grund til at sige tillykke til alle de kommende besøgende, som vil tage imod det tilbud, der nu er, om at komme tættere på fuglene og opleve Tissø på nærmeste hold. Der er ikke mange steder, hvor man sådan i almindelighed kan komme ned til søen, og der er slet ikke nogen steder, hvor man som her har mulighed for uset at nærme sig fuglene og forhåbentlig opleve dem på tæt hold. Jeg vil gerne sige tak for invitationen, og tak til at komme her i dag og foretage indvielsen af Naturparken Åmosens nyeste udstilling, som en del af projektet om kulturlandskabet Åmosen og Tissø. Og i dag, hvor himlen og jorden og søen sådan nærmest står i et af konturerne, sætter rammerne for den omgivende park. Ja, det er et landskab, der bærer præg af en lang og en begivenhedsrig historie, lige fra stenalderen til vikingetid, middelalder og frem til i dag. Med den nye vikingeudstilling, observationsplatformen, og jeg glæder mig meget til at se den 20-tons træ. Det var dog en del, vil jeg godt have lov at sige. Det glæder mig meget til at se. Og den markering, som I har lavet i landskabet her, der starter I jo i dag et nyt kapitel i Naturparkens egen historie. Jeg kan godt sige, at jeg vil ønske alle, der har bidraget, alle, der har været involveret, alle, der har været med i projektet, et rigtig stort tillykke. Og så er det noget med, at vi skal have en snor over. Så det har jo været sådan et eller andet, hvor man er et fællesskab. Jamen det er det, men det er også der, hvor religionen spiller en rolle. Ja. Fordi der var kongen jo. Det var ham, der ligesom havde. Ja. Men man skal også regne med, at der har været mange. Altså, rummet kommer med udstillingen. Vi tæller, man har en fingrene igen, ikke? Mister en arm som tyr. Ja, men det er også en fjende. Den er lidt større end dem over i Jylland, ikke? Der afstedkom, at staten gik ind og sagde, det her, det skal vi simpelthen sikre. Okay. Men havren er bestilt. Den er bestilt, men... Det kan da ikke tillade sig at blive væk, når det er godt vejr. De er med til at lave, hvis de bestemmer hele det hele. Det er en... Og der er mange, der gerne vil Ja, ja.